Hej, her er det Birgitte. Jeg har lavet den her lille video til dig, fordi jeg gerne vil vise dig en model, som du kan bruge, hvis du vil finde ud af, hvilken mindfulness metode der er bedst, når du vil anvende mindfulness i forhold til at reducere din stress, eller til at blive mere stressrobust. Første trin, det er, at du finder ud af og erkender, hvor stresset du er. Så du kan for eksempel starte med at tage en eller flere stresstests, som du blandt andet kan finde på nettet. Jeg skal nok lægge nogle link til dem. De kommer nogle gange ud med lidt forskellige point, så derfor har jeg ikke sat point på noget af det, der følger her. Men alligevel kan du sikkert godt få en indikation af, måske især hvis du sammenligner et par stykker af dem, hvor du er henne. Og hvis det så viser sig, at du er meget stresset, altså i den farlige stresskategori, så er det vigtigt, at du virkelig gør noget, at du søger noget hjælp. Så du skal ikke fortsætte, som du plejer. Du skal træde på bremsen og tage de skridt, som der er rigtige for dig. Og så skal du også lige huske, at hvis du er meget stresset, så er det meget naturligt, at du ikke ser det selv, at du måske nærmest fornægter det. Så måske er det dine omgivelser, du skal lytte til i første omgang. Mindfulness kan læres på forskellige måder, og det kan bruges på forskellige måder. Det kan være lige fra, at du måske selv går i gang med at træne at meditere, til at du køber en bog og måske en CD og arbejder med det. Yoga er også en indgang til mindfulness. Og så er der deciderede kursusforløb, som kan være kortere eller længere varighed og kræve mere eller mindre arbejde fra din side. Hvis vi så kobler de to ting, altså de forskellige mindfulness metoder og dit stressniveau, ja, så kommer der en model på det her. Og inden vi går i gang, så skal jeg lige sige, at hvis du kommer ud med niveauet afslappet, ja, så er det faktisk slet ikke med her, fordi det kan du bare gøre fuldstændig som du har lyst til. Det næste, det er så, at du får stressniveauet mellem. Og der vil jeg anbefale dig, at du går ind og justerer, hvor du kan, øger din egen omsorg, sådan noget som tid til små pauser, og at du prioriterer din søvn højt. At du gør, hvad du kan for at forebygge, skaffer dig viden omkring din stress og omkring mindfulness, og laver en strategi for din egen stresshåndtering. Næste skridt, der er du stresset. Og så skal du altså til at gøre noget ved det med det samme. Prioriter det højt, så du kan nå at forebygge, at du kommer helt op i det røde felt, og at du eventuelt bryder sammen. Så skal ned på det, der stresser dig. Kig kritisk på dine opgaver og de krav, der er, og se, hvad du kan uddelegere eller springe over og gøre noget andet. Og skaff dig så noget viden og noget strategi for, hvordan du skal håndtere situationen. Og begynd at gå i træning. Og når jeg siger træning, så er det træning med meditation, typisk. Og meget gerne på et kursus på mindfulness-baseret stressreduktion. Det her, du kan virkelig få indsigt og blive hjulpet undervejs og blive fastholdt i at træne. Farlig stress, det er det røde felt. Der skal du altså tale med en læge og eventuelt en psykolog. Det er typisk lægen, der kommer først. Og lad deres udtalelse også være afgørende for, hvad det er, du skal gå videre med. Det kan nemlig godt være, at man er så højt oppe i stressbelastning her, at det at gå igennem et kursus, hvor du også får hjemmearbejde, at det faktisk forværrer situationen. Så få andre til at gå ind og hjælpe dig med, hvad der er rigtigt for dig at gøre her. Men gør noget og lave om på, hvordan tingene er, for ellers så går det galt. Går det så galt? Eller er det gået galt? Altså det vil sige, at du egentlig har haft et stress sammenbrud og er blevet sygemeldt. Så er det den sundhedsfaglige hjælp, der er utrolig vigtig her. Og også at du involverer både familien og din arbejdsplads. Jeg vender tilbage til den her lige om lidt. På den anden side af en sygemelding med stress, jamen der er der en vej tilbage. Og det er ikke altid helt let, og man er mere sårbar. Så der er det vigtigt, at man både får tanket sine egne depoter op, energi og hvile, at man også får fyldt sådan en værktøjskasse, eller man kan næsten sige en nødhjælpskasse, så man er klar over både, hvordan skal man håndtere tingene, når det går godt, når det går normalt, og hvis der kommer krise undervejs, og man begynder at mærke de her stresssignaler igen. Og det er nemlig også en vigtig ting, at man lærer sig selv at kende godt, så man kan mærke sine egne stresssignaler. Og lave en plan for, altså helt ned i detaljer, hvad er det, jeg vil gøre hver dag for det her. Jeg vender som sagt lige tilbage til det her med, hvis man er
kollapse, hvis man har haft et stress-sammenbrud. Så er det ro i krop og sind, og så er det eventuelt at tage imod medicin, hvis det er det, der bliver anbefalet. Depression følger jo ofte i hælene på en svær stresstilstand. Og det kan det simpelthen være nødvendigt for, at man kan komme videre, at man får medicin i en periode. Fysisk omsorg, lidt fælde kram, eller massage, blid bevægelse, ude i naturen, og nogle gode støttende samtaler. Det er det, du skal fokusere på, hvis det er her, du er. Så går vi videre med at kigge på de forskellige måder at involvere mindfulness i sit liv i forhold til stress og stressforebyggelse. Og i den ene ende af skalaen, der er det, man kan kalde det for do it yourself, altså at du læser måske om det, at du har på den ene eller anden måde nogle lydfiler, så du kan lave nogle øvelser på egen hånd. Men altså frekvens og intensitet osv., det er jo fuldstændig op til dig selv, hvis det er på den her måde. Og det kan være rigtig godt. Det kan være en måde, at du lige giver din hjerne og dit system de små pauser, som gør, at alle dine stresshormoner de falder lidt mere til ro, og måske er det alt rigeligt for dig. Der er også korte kurser. Jeg udbyder også selv nogle med mellemrum, måske et dagskursus med introduktion til mindfulness, eller et weekend retreats, hvor du kommer afsted, og hvor der både er yoga og mindfulness på programmet. Og det er jo sådan noget, hvor man kan sige, at du går hjem med noget materiale, typisk både noget tekstmateriale og nogle lydfiler, og en hel masse inspiration og motivation til, hvad du selv kan gøre fremadrettet. Men du bliver sluppet der. Så er der MBSR, Mindfulness-baseret stressreduktion. Det er det her 8 ugers kursusforløb, hvor du bliver ført igennem en proces, og hvor det er en vigtig del af det, at du arbejder med det hjemme hos dig selv. Det er simpelthen en støttet træning, og samtidig så er det en række refleksioner over, hvordan man håndterer livet. Og det er der altså det her, der er lavet en hel masse forskning på, og som har veldokumenterede resultater. Jeg vil sige, det er absolut det, der flytter i højeste grad folk fra A til B, og gør, at man bliver i stand til at håndtere sit livs stressorer på andre måder, på mere konstruktive måder. Men som du kan se, så er den ikke henne der, hvor der er sammenbrud, og hvis du er i farlig stressområde der i den zone, så skal du have en læge eller en psykolog til at vurdere, om det er det rigtige for dig på det her tidspunkt. Derimod så kan det være en god idé, når man er på vej tilbage, så får man netop fyldt værktøjskassen op. Andre ting man kan gøre, ja, blid mindful yoga, det vil sige, det kan alle have gavn af. Netop den her nærmest meditation i bevægelse. Og det man øver sig i at træne bevidst nærvær i hverdagsøjeblikkene. Så man for eksempel tager et brusebad som en meditativ øvelse. Det kan alle også have utrolig meget glæde af. Jeg håber det gav et lille overblik, og så vil jeg til slut bare sige til dig, at du skal huske på, at det at blive stresset, det er ikke din skyld. Du skal ikke tage det som et nederlag. Det er et tegn på, at du har prøvet at være stærk alt for længe. Det er simpelthen en fysiologisk reaktion i din krop, og det er vigtigt, at du tager vare på dig selv, for din skyld og din nærmeste.